Det var godt, og det var højt, men specielt godt. Jeg skal lige sige en sidste lille ting til jer børn, der sidder og ser det her. Nu er I sikkert krybet helt op tæt på tv-skærmen, fordi musikken var så god, men altså, I skal lige huske, at man skal sidde så langt fra en tv. Faktisk kan man sidde 3 gange så langt, som når man læser en bog. Specielt hvis man er farve-tv, for der så kan man faktisk tage skade på sine øjne. Så husk lige det, når musikken kommer igen. Og så en lille ting til, inden vi går videre til det næste indslag. Og bandet fortalte faktisk lidt om det. De sang, hun bevæger sig på en mærkelig måde. Hun bevæger sig på en mærkelig måde her det sidste nummer. Og det leder faktisk vældig godt op til vores næste indslag. Men inden det, så synes jeg lige, at jeg vil lege en lille leg med publikum. Jeg var nemlig på højskolebesøg her sidste weekend. Og nu har I været så søde til at klappe både af mig og bandet. Så vi lige prøver en gang. Nu skal I forestille jer, at når I klapper den her gang, så bliver der faktisk klappet af jer. Altså lige netop jer. Så nu klapper I alle sammen, og så skal I forestille jer, at det er jer selv, der bliver klappet af. Det føles utrolig rart. Er I parat? Kom så. Giv jer selv en stor hånd.